Tristan, hvis du tænker på at vende tilbage til et erhvervsliv her på Nordfyn, efter du på et tidspunkt har taget en uddannelse, hvad ser du så for dig? Det er et godt spørgsmål. Jeg kender ikke til så meget erhvervsliv her på Nordfyn. Det er ikke fordi, jeg synes, man hører til særlig meget, så det er ikke fordi, jeg sådan lige selv ved, om der er så meget. Det er ikke noget, der sådan rigtig tiltrækker mig. Jeg har måske tænkt mere København eller en anden storby. Men for eksempel så har vi jo Billundringe Lufthavn, hvor der lige nu er vældig tryk på robot- og droneteknologi. Ja. Og den ligger jo rent faktisk i Nordfyns Kommune. Okay. Der er virkelig mulighed for at tænke i fremadrettet erhvervsliv i forhold til lufthavnen. Vi burde fremhæve det mere også, sådan, så de unge ligesom kan se en potentiale i at blive her på Nordfyn og være en del af erhvervslivet her på Nordfyn.